hej med jer, og rigtig glædelig jul til jer alle sammen. Og jeg vil bare sige tusind tak til Klippen og til alle sammen, fordi og flødeskum. Det er rigtig hyggeligt, når I kommer forbi. Nu får det rigtig sjovt og hyggeligt, og så en lille bøn i gang. Tak skal I have. Jeg hedder Finn Jensen, og jeg er sgu hjemløs, så jeg er glad for, at Klippen kigger forbi her og giver os lidt kærlighed. Og jeg synes sgu, det er flot. Mozarts Plads. Nogle har lejligheder, nogle er hjemløse, men der er et stort fællesskab, og det er en stor ting, at der kommer nogen og tænker på os. Så det vil jeg gerne sige tak til Klippen for. Ja, jeg vil også gerne sige tusind tak, fordi I kommer hver tirsdag og giver os kaffe og noget at tale om, og det er så hyggeligt, I er her. Vi kan ikke undvære. Tak. Ja, men Klippen gør et godt stykke arbejde for de udsatte på Vesterbro, og det synes jeg faktisk er fint, fordi jeg kender mange af dem, selvom jeg måske ikke er den mest udsatte selv. Det er en god dag. Jeg vil gerne sige tak til Klippen, og godt at I kunne komme, og have det rigtig godt. Og tusind tak for alt, og det er virkelig dejligt at møde. Og Christian, han takker på hans halsbånd og det. I klarer den godt, drenge, og tusind tak for dem, man kan få noget at spise. Det er jo det, alle vil sige til penge. Sådan! Huha! Hej, jeg hedder Kisser. Jeg er rigtig glad for Klippen. Specielt Simon og Sharon og Allan, som kommer herude på torvet på Christianshavn og giver os gode mad og kaffe og kakao og hvad vi ellers kan lide. Og plus de har et stort hjerte, alle tre. Ja, Klippen kommer hernede en gang imellem og giver nogle gode sandwiches og sådan noget hernede hos vores drenge her på pladsen hernede ved Ingehav. Pladser nede. Og vi får en lille gang chokolade, og vi får nogle sandwiches og hygger os hernede på pladsen sammen med dem. Hver eneste gang de er her. Og når de kommer, så er de nogle flinke mennesker. Tak for den her gang. Jeg er bare glad for, at I fucking kommer hernede. Og I altid hjælper drengene, der ikke har det særlig godt. Det her, det er hjertens folk, der hjælper folk altid. Så, jeg hedder Robert. Jeg er en af dem, der kommer her på Christianshavn Torv. Der kommer mange forskellige typer, men mere eller mindre, så er vi jo nok alle sammen alkoholikere og hasomaner. Men det er dejligt, at vi har nogen, der kommer og hjælper os med varm kaffe og sandwich. I det hele taget så er det meget rart, at der er nogen, der tænker på os, fordi det er ikke det, vi oplever allermest i dagligdagen. Så jeg vil i hvert fald også anbefale, at der bliver givet støtte til Klippen og diverse andre organisationer, der hjælper. Jeg har ikke mere at sige, det er bare glad for. Så du siger bare tak? Ja. Skal jeg sige det? Hvis du har lyst. Tak! Åh.